A few days ago, we set off on the biggest trip we've ever done. More than 20 cars driving from Denmark to Ukraine. These aren't just cars. They are used right at the front. And the reality is, they don't last long. In the beginning, maybe 3 months, but now, sometimes just 1 or 2 weeks. Det er Mikkel og Morten og vi er tæt på halvvejs igennem Tyskland. Og vi er på vej til Polen, hvorefter vi kører til den ukrainske grænse. Vi kører med biler til Ukraine. Ja, vi samler penge ind. Det er gamle dieselbiler uden partikelfilter, som jo alligevel skal udfases i Danmark. Men de kan gøre meget stor gavn ved den ukrainsk-russiske front. På den ukrainske side selvfølgelig. Bilerne, de har indtil for få måneder siden, der havde de en gennemsnitlig levetid ved fronten på omkring 3 måneder. Det er nede på 1-2 uger nu, så der er stærkt brug for biler nærmest hele tiden. Og det her, det er så blot nogle af de biler, som vi kører til Ukraine. Der er en sending, om du vil, fra Sjælland på vej, hvor der er yderligere 5 eller 6 biler. Så vi samlet bliver en 11-12 biler i den her omgang. Det er Mikkel, og jeg står her med Morten Lindholt, medstifter af Biler til Ukraine og dagens turleder. Hvor længe har det været et tema for dig at skulle hjælpe Ukraine? Jeg kørte min første bil i 2017. Da den fulde invasion kom i 2022, gik jeg meget helhjertet ind i at hjælpe ukrainerne med at få kørt nogle biler over til dem. Hvad er din bevæggrund? Hvad er dit forhold til Ukraine? Hvad bringer dig ind i kampen, så at sige? Jamen, bror Jesper, han er jo stifter af Biler til Ukraine, og han bor i Ukraine og har gjort det i 15 år. Han er meget passioneret i at hjælpe hans andet hjemland, og det kan jeg sådan set godt forstå, fordi ukrainerne, der er mange ting, der gør, at vi er nødt til at hjælpe dem. De er et fantastisk folkefærd, og så er de altså også Ruslands port til Europa. Så vi er simpelthen nødt til at holde dem væk, russerne. Jeg kan ikke være uenig med dig. Men derudover, så er det dig, der står for klargøring, eller i hvert fald indsamling og udvælgelse af biler, der skal til Ukraine, eller hvordan hænger det sammen? Ja, jeg koordinerer bilerne i Danmark. Og så er der et korps, om man vil, af frivillige mekanikere rundt omkring, fordelt i landet, som hjælper dig. Ja, lige præcis. Men du er selv mekaniker? Jeg har simpelthen værksted derhjemme og får en masse biler igennem af den vej, ja. Det er virkelig dedikeret. Jamen, det er det, og det er det nødt til at være. Ja. Fordi ukrainerne, de må bare ikke tabe. Hvor mange biler er der blevet sendt til Ukraine, og hvornår røg den første egentlig afsted? Jamen, den første røg afsted i 15 eller 16. Vi har bil nummer 760 med. Den her konvoj? Ja. This wasn't a one-off trip. Since late December and until now, early April, nearly 100 cars have been delivered, and new trips are already being planned. A few days later, the cars made it. More than 20 cars delivered. And this is what support looks like. Not just one moment, but something that keeps coming. And it continues. Slava Ukraini.